Hej og velkommen til... Åh, nej, jeg kløede lige min næse. Nå, Nicky kløede lige sin næse. Hej, i dag der skal vi spille Virtual Reality med Oculus Rift-briller på. Mange af jer har nok set det over på Nickys kanal, når jeg har været med sammen med ham, hvor vi har spillet... Paranormal Activity. Ja, præcis, og vi har spillet Star Wars, og det er sådan set det, vi har spillet. I dag der skal vi spille Job Simulator, fordi der var der rigtig mange, der skrev i chatten, i Nickys chat, at Nicky skulle spille. Så i dag der får Nicky lov til at spille et enkelt spil Job Simulator, hvor han skal gennemføre den bane, og så spiller jeg en, hvor jeg skal gennemføre den. Og så må vi se, om Nicky kan finde ud af at arbejde. Det er længe siden, jeg arbejdede i hvert fald. Ja. Det går også an på, hvad man skal arbejde som. Kan man selv vælge det? Der er flere forskellige jobs, man kan vælge mellem. Okay. Jeg har ikke engang prøvet dem alle sammen. Okay, hvad? Nicky har prøvet spillet, men jeg har ikke prøvet spillet. Så det bliver sjovt. Lad os prøve. Yes. Nicky tager det første spil. Over min anden hånd. Og der kom den. Okay. Der er Office Worker, Google Mischief og Store Clerk, Auto Mechanic. Hvad synes du, jeg skal tage? Jeg synes, du skal tage Automekaniker. Automekaniker. Den har jeg aldrig prøvet. Fedt. Okay. Lad os se. Jeg skal på arbejde. Okay. Jeg er mekaniker. This is an accurate simulation of auto mechanic. Take a look at this board for instructions. Aha. Nu står du og danser. Ah, okay. Vi skal lige have en bil ind, åbenbart. Fucking grim bil. Er det svampe på firkant, der kommer der? Yes. Nej. Ja, okay, vi kigger her. Den kan jeg godt se, den er da helt galt. Okay, nej, fluid. Okay, der må jeg også gøre noget af den her på. Får man ikke noget hjælp? This vehicle's power source appears to be unacceptably inefficient. Sådan. Kør! Du er done. Hvad var det, den sagde, den der skulle have noget fluid på? Er det olie eller hvad? Jeg tror, det er olie. Jeg har gjort, hvad du sagde! Ja! Den kører fint. Åh, oh, for helvede. Udlægger du den? Hvad er der, en kartoffel med en stikkontakt? Hvad fanden foregår der? Nej, det er jo batteriet. Var det et oliefilter, eller hvad? Det skulle skiftes. Hvad skal jeg? Parts. Ja. Hvad er der herinde? Ikke noget. Nå, okay. Hvorfor? Tænk igen. Okay. Kan jeg kravle ind i bilen her? Ej, hvor hyggeligt. Kan I se? Ja, åh! Irriterende, du sidder i vejen, så jeg ikke kunne røre stikkontakten. Stikkontakten? Nå, det er der kirstangen der. En væske. Energidrik. Skal den her energidrik? Skal lige åbne den. Ja. Udover mig selv. Det siger sådan nogle gumpe lyd. Og den stopper aldrig. Den er evighedskola. Endless can. Så. Den skal ligge derinde. Done! Gas! Hvorfor er der en kartoffel med et stikkontakt på? Der står der der tune-up, fjern den, batteries, parts. Okay. Ja. Hvad så?
finde batteriet. Hvad er det? Værsgo. Bilen er færdig. Sker der noget? Her kommer en bong. Åh ja, okay. Værsgo. $4,461. Værsgo. Vi tager en bil til. Ja. Fanden. Kom så. Og den er fed. Den er rigtig fed, den der. Silikon. Stop, stop, stop. Human, I've got this coupon for a sleaze spot special, whatever that is. Says that there's a discount, so hurry up and take care of my car. Get a move on. Hold da kæft. Han undrer med mig. Nej, jeg bad han om det. Nej. Okay. Lad os se. Ja, den har du ikke brug for. Jeg tror også, den er den anden. Så. Nicky, vil du love mig en ting? Du skal aldrig nogensinde reparere min bil. Jeg skal lige have bildæk derhjemme. Kan der ikke. Luk for helvede. Printpitering. Hey. Okay, den der har han heller ikke brug for. Vi skal have stash, hvad fanden er det? Åh, oh, der er sådan en donut der. Og en banan. Kan den sidde ned? Ja, det tænker jeg også. Sådan, sådan, Dom. Lad os lige kigge på forsiden her. Lad os se. Ja, ja, det går ikke, det her. AC virker. Den trænger til sukker. Sådan der. Ja, der har vi en donut. Nej, du kan spise den, der er det åndssvagt. Hvorfor har jeg overhovedet de her sådan ødelagte dåse? Kom, den der. Frisbee. Der var om lige hovedet. Kan man lige kaste til den anden hånd? Hvor er bladet? Ja, okay, der er rimelig bladet. Ej! Jeg kan godt. Du skal bruge klipper. Ja! Ja. Var det ham, du prøvede at ramme? Ja. Nå, vi er færdige med bilen, ikke? Jo. Hvordan er nu med drop car? Hvor fanden er det, du gør det? Jeg er færdig. Hallo. Drop. Ned. Hallo. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Skal jeg lige prøve den der? Ja. Jeg tænker, du skal prøve den, der hedder Office. Skal jeg være på Office? Jamen, ja. Det er jo det, jeg arbejder som manager. Den er ret sjov. Det er de mærkelige ting, man kan her. Ja. Godt. Er jeg på Office nu? Eller? Nej, du skal lige hive den der. Så er det Kasper. Han skal arbejde på et kontor. Hello human, welcome to an accurate simulation of office worker. Okay. Ja, du skal lige sætte computeren til først. Stikket der. Yes. Også den der. Hallo? Hvorfor kan jeg ikke få noget kast? Du skal holde den inde, og så slippe. Okay. Copy.
Men det fordi... Ej, det skal jeg lige prøve igen. Fedt. Har du sådan en hånd, du kan kaste? Ja, jeg kan faktisk bruge den. Prøv at kaste noget ind til naboen. Ja, du skal lige tage et tage arket derovre, eller tage opgaven derovre. Get to work, står der. Slå ud af den. Nem keyboard. Sådan. Password. Det er der ikke så meget, du kan teste. Hvorfor er der ikke touchscreen? Brug musen. Hvad er det senere? Paint er bedre end Photoshop. Er der paint? Ja. Prøv at kaste noget ind til naboen. Okay. Men de rejser sig ellers op. Prøv at kaste lige ind over til naboen, kun. Ja, man kan ikke, okay. Man kan ikke række fuck, desværre. Ham der! Hvad skal jeg egentlig? Du kan tage en ny hak, det er hende der, med en opgave på. Get to work. Tryk på eject. Kan du ikke det? Tryk på eject. Nå, man skulle bare tændes først. Er jeg i gang med det her, eller? Er du i gang med at lave en PowerPoint-præsentation? Ja. Se, kommer der bare en ost. De der ting, der står der. Så har du lavet en fantastisk præsentation. Fedt. Du er god til dit arbejde. Ja. So, you ready to go through this presentation? Here's the clicker. Use the button to go through your slides. Hvad fanden er det? En guldkamera? Ah, fedt! Det er meget der ved det der! Ja, min præsentation. Nice job, human. That was very business. Hello, human. This is an accurate simulation of gourmet chef. Så er du en kok. Det allerførste, man skal, det er, at man skal selvfølgelig lige vaske sine hænder. Med handsker på. Ja. Godt. We'll start by making some breakfast. Turn on the grill and let's get frying. Jeg ved ikke videre, hvor jeg skulle starte. Nå, hvad sagde han, jeg skulle? Lav noget mad. Even though
humans spend the entire night in a state of low power consumption, they still require food as soon as they wake up. Bacon and eggs provide a high energy taste ratio. Om blomster. Og noget sæbe. Hey, du lavede den. Hey, jeg lavede en dåsetomat. Med mushrooms, med champignoner, med ost. Du skal bare servere det, når det er. Skal jeg også servere det? Ja. Au, for helvede. Nå, mit skab. Der er noget, jeg ikke forstår. Mm. Jeg mangler en dåseåbner. Det var sjovt, hvordan det lå. Hvad? Det var sjovt, hvordan det lå. Nå ja. Ja, det er meget god idé. Jo. Åh, irriterende. Prøv at give det lidt mere. Hvad er den der? Jeg prøver at tage dem af nu. Jeg prøver at lægge dem over på tallerkenen. Så lægge et eller andet under. Ja. Noget ost eller sådan noget. Nå ja, bacon, ja. Hvad er det der? Nå. Ja, okay. Jeg prøver at stege det. Det gør jeg også. Now put your creations on the plate and you can ring the bell to send it out to the restaurant. Så brød det over. Prøv at se om de ikke er tilfreds med det. Hey! Jeg klarer den. Jeg skal lige have en mere, det er fandme sjovt det her. Kan du smadre den? Ja. Ah, kan du lave en sandwich? Skal hive i håndtaget? Ja. Der kommer ikke noget ud. Men. Hvorfor kommer der ikke noget ud? Du har lavet en klam smoothie. Jeg serverer det. Nå, de vil godt have de der, men de vil ikke have en ostesandwich. Mmm. En entrecote smoothie. Det er det, jeg har skidt god til. Ja, du skal ikke servere mig det der i hvert fald. Tit det der derhjemme. Ja, det er mig, der står for noget. Hvad er det? Hold da kæft, man. De bliver reddet væk. Din mad er populær. Din kød- og mælkesmoothie. Det er genialt, det her. Vil du ikke lige prøve en? Okay.
Hvis I ikke har prøvet sådan et Oculus Rift her, så skal I prøve det. Eller HTC Vive. Det er de to bedste. Det er voldsomt så fedt der. Det ser virkelig ud, som om man er her. Det er et flot 3D og det hele. Nå, skal vi lige åbne den her kasse. Skal vi se, om Nika er lige så god som mig til at lave mad? Nej, jeg skal ikke lave mad. Jeg skal prøve noget andet. Store clerk. Yeah. Woohoo. Okay. Vi er klar. Next. So you can keep an eye on this door. Security cameras. Oh, that's a good idea. Yeah. Come on, come in, or what? Come in! Come in! Okay. Du kan selv vælge på løbet. Fedt. Der er også nogle dumme lyder, når jeg trykker. Hvad vil du have, siger du? Chips? Ja, klar. Sådan der. Det bliver $4,000. Fortal. Hallo. Jeg står bare og kigger dumt på dig. Det står der! 4,486! Nu! Hallo, tag din chips. Fuck af, skrid. Tak. Tak. Hej. Smut så. Videre. Tak. Hej. Næste! Jeg kan ikke se mig selv på overvågning. Jeg kan se mine hænder! Hvad skal du have? Hallo? Hvad skal jeg have? To gange. Hvorfor står det her? Han er stum. Skal du ikke også have noget simpelthen den fødte butiksassistent. Tusind tak, fordi I så med. Og det var jer, der havde valgt det her på Nikis stream, at vi skulle spille Job Simulator. Hvis der er andre, der har bedre bud på, hvad vi skal spille, så skriv det i kommentarerne herunder. Tusind tak, fordi du ville være med, Niki. Så let da. Det er dit udstyr.
Husk at subscribe og like min video. Eller et andet. Øvrigt, skriv lige i kommentaren, hvem der var bedst til at arbejde, mig og Nicky. Det er nok dig. Jeg har ikke arbejdet i porno. Ja, det kan godt være, at Nicky er den bedste YouTuber. Men jeg var bedst til det her spil. Vi ses næste video, og rigtig godt nytår. Vi skal simpelthen spille Virtual Reality med de her briller. Oculus Rift hedder den. Vi skal simpelthen spille Oculus Rift. VR. Ja. Vi skal simpelthen spille... Men det gør ikke noget, jeg retter dig. Altså bare brug det. Ja, okay. Det gør da ikke noget, jeg lige fælder ind. Vi skal spille... Bare... Ja. Brugt som... Og så...